Ja, jeg ser lige, om jeg kan få lavet en lille kamera af trutterierne. Lykke. Det var jo dejligt, at vi lige lavede en ekstra kontrol. Så der er nogen, der påstår, at de har skudt to knæpper, hvilket de også havde. Så der ligger altså 8 snæpper, 33 haner, 43 høner.